På billedet ses nervecellen fra det motoriske nervesystem, som sender impulser fra centralnervesystemet, som går ud i muskelfibrene. Den samlede enhed er nervecelle plus muskelfiber, og det kaldes en motorisk enhed. Her kan man se, at den præsynaptiske endeterminal fra den motoriske nervecelle påvirker den postsynaptiske membran i muskelfiberen. Når man snakker om muskler, kaldes membranen sarkolemma. For en nerveimpuls ned til den præsynaptiske endeterminal påvirker det calciumkanalerne til at åbne sig, så calcium kommer ind i synapsen, hvor det så påvirker vesiklerne med transmitterstoffet acetylcholin til at gå ned og lave exocytose. Vesiklerne de smelter, altså det vil sige, at vesiklerne de smelter sammen med membranen, så acetylcholin frigives i synapsespalten. Acetylcholin påvirker receptorerne, som sidder på natriumkanalerne og får dem til at åbne sig. Så natrium de kan strømme ind i sarkolemma, i den postsynaptiske membran. Så der sker en depolarisering, og hele den her proces med natrium sker ved faciliteret diffusion. Enzymet acetylcholinterase findes i synapsespalten, som er det, der sørger for at spalte acetylcholin til acetatcholinmolekyler, som ikke kan binde sig til receptorerne. Derved vil receptorerne hurtigt lukke sig igen, så postsynapsen kan vende tilbage til den civile membranpotentiale. Aktionspotentialet fra vores tidligere figur det bliver så overført her til sarkolemma og vandrer hen langs sarkolemma. Hver gang det kommer til et T-rør, strømmer der et aktionspotentiale ned gennem T-røret, og da T-rørene ligger så tæt på det her sarkoplasmatisk rekylikum, bliver det også påvirket. Muskelfiberen består af myofibriller. Myofibriller består af myofilamenter. Sarkoplasmatisk rekylikum ligger både hele vejen rundt om alle myofibriller. Aktionspotentialet sendes ud i T-rørene, hvor det påvirker det sarkoplasmatiske retikulum, så at calciumkanalerne åbnes. Og så strømmer calcium ud i cytoplasmaen via faciliteret diffusion, og derefter så calciumpumper for at pumpe calcium ind i det sarkoplasmatiske retikulum igen, for at genoprette balancen, hvor calciumkoncentrationen er størst på indersiden. Og det sker ved hjælp af ATP, som bliver spaltet til ADP plus fosfat, som energi, så det er aktiv transport. Så længe CR2+ ikke er til stede, så vil tropomyosin gå ind og dække for myelinbindingsstederne på aktinmolekylerne. Når der så er CR2+ til stede, bindes de til troponin. Troponins beliggenhed bliver herefter ændret, så myosinbindingsstederne frigøres. ATP, som er bundet til myosinhovedet, spaltes til ADP og PI. Herved rettes myosinhovedet op, og det er første trin. Herefter så er myosinhovedet, det bindes til aktin, så der bliver etableret en fast bundet tværbro. Det er andet trin. Tredje trin, der er bindingen af en tværbro, udløser myosinhovedets nikkebevægelse. Samtidig frigøres ADP, P og PI fra myosin. Og til sidst der er der bindingen af et nyt ATP-molekyle til myosinhovedet, og det bryder så den her tværbrobinding. Og så starter det hele forfra og sker igen.